Hans Jørgen Hansen, du har skrevet den her lille bog på 60 sider om frihed. Hvordan har det været for en idehistoriker at skrive en så lille bog om et så kæmpestort emne? Det har været utrolig let i den forstand, at jo større et emne er, jo mindre bog skal man skrive om det. Af den simple grund, at hvis emnet virkelig er stort, så skal man ikke have nogen illusioner om, at man kan gøre det udtømmende eller altdækkende. Men det må være svært at udvælge, hvad der skal stå. Det er det, der er pointen så. Så skal man prioritere, og det skal man gøre benhårdt. Og så derefter flyder det. Det er sådan set det, der har været. Det største problem var prioriteringen. Og hvordan har du så prioriteret? Jeg har prioriteret på den måde, at jeg har ville have mit hovedanliggende frem. Nemlig, at ordet frihed har ingen kerne, som styrer alle anvendelser af ordet, som vi gør. Det er det ene. Og det andet er, at jeg har under inspiration fra en østrigsk filosof, Wittgenstein, ud fra mottoet, et ord kan blive så slidt, at det trænger til at komme til rensning. Så har jeg forsøgt at sende det til rensning. På den anden side siger han også, et ords betydning er givet med den brug, vi gør af det i sproget. Og det vil sige, at der er ikke noget rensemiddel, som ikke er sprogligt. Og så står man i det problem, at man på den ene side skal rense, men det er grænser for, hvor dybde rensning man kan gennemføre, fordi det er ord, du bruger til det. Det er så det paradoks, jeg har prøvet at bevæge mig igennem. Udover det har jeg så villet sige noget om, hvordan ordet kan bruges i forhold til mennesker og natur. Jeg har valgt nogle historiske forløb, og så slutter jeg med nogle overvejelser omkring totalitarisme og neoliberalisme, hvor ordet frihed efter min opfattelse misbruges i begge sammenhæng. Ja, for du siger jo allerede i starten af bogen, at vi er blevet besatte af det her ord frihed, og vi bruger frihed som begreb i alle mulige sammenhænge. Ja. Hårshampoo-producenter vil have os til at købe deres produkter med begrundelsen, at det giver os frihed til at være den, vi er. Ja. Hvorfor er vi blevet besat af ordet frihed? Det tror jeg skyldes en lang række årsager, men en af dem var, at da muren faldt i 89, udbrød der en veritabel frihedseufori i Vesten politisk. Den havde så afsmitningseffekt på alle mulige områder, og ikke mindst reklameområdet. Jeg er temmelig sikker på, at hvis man lavede en undersøgelse, så kunne man finde ud af, at ordet frihed efter 89 begyndte, det har jo altid været det, men begyndte at udbrede sig meget mere kraftigt i reklamen blandt andet end før. Og det i en vis forstand kan det være ganske udmærket, fordi vi forstår også, når vi bruger ordet frihed med nonsens betydning. Problemet er bare, at i en lang række sammenhænge er det faktisk vigtigt at skelne, sådan vi ved, hvad vi taler om. Og det er ikke mindst nødvendigt i politiske sammenhænge. Også når vi for eksempel vil bringe frihed til Afghanistan. Hvad betyder det? Og hvad er det, vi gør der? Og hvordan oplever afghanerne, hvad det er, vi gør? Men bruger vi det i dagligdagen som om, at ordet har en kerne? Og du siger så, at det har det ikke, så derfor kan vi aldrig bruge ordet ukritisk uden at definere, hvad vi mener med det. Nej, jeg tror ikke, vi bruger det, som om det har en kerne. Men noget, der er vigtigt, det er, at vi bruger jo adjektiverne fri og frit i alle mulige sammenhænge. Og vi forstår udmærket hinanden. Eksempel. Herr Jensen var anklaget. Efter dommen lød det, at han var en fri mand. Okay, og han kunne frit forlade retslokalet. Alle ved, hvad det betyder. Hvis vi så derefter begynder at tænke på, hvad betyder det egentlig, at denne person har fået friheden? Det, jeg vil sige, er, så længe vi bruger adjektiverne fri og frit, så er alle med. Der er grænser for, hvor store misforståelser, der kan opstå. Men så snart vi hæver et ord, og i det her tilfælde frihed ud af en kontekst, ud af en bestemt situation og spørger, hvad er frihed egentlig? Så begynder illusionerne at dukke op, fordi der er ikke noget egentligt. Men det tror jeg sådan set, uden at vi tænker over det, det fungerer ganske udmærket i dagligdagen. Det er mere, når vi kommer ind i de akademiske eller politiske diskussioner,
hvor man så meget typisk reducerer frihed til et enkelt aspekt af det, og så siger man, det er den egentlige, og ikke tænker på den historiske opladning af ordet og de forskellige traditioner. Du hævder i bogen, at frihed og frihedserfaring, det hører helt fundamentalt med til det at være menneske. Ja. Vil det sige, at vores forfædre, der gik rundt dernede på savannen i Afrika for 100.000 år siden, de havde også en frihedserfaring? Ja, det vil jeg mene. Det, der adskiller mennesket fra dyr, er, at mennesket har et sprog. Og jeg gider ikke det der med, om dyrene også har et sprog, fordi de har i hvert fald ikke noget verbalsprog og slet ikke noget skriftsprog. Men det, at mennesket har et sprog, betyder, at mennesket kan træde ved siden af sig selv, ved siden af den situation, det står i, ud af den tid, det umiddelbart er i. Og det betyder, at mennesket har en erfaring af, ikke bare, at det er frit, men det ved også, at det er frit. Vi ved, at vi kunne gøre så meget anderledes. Vi kunne have påbegyndt den her optagelse en time før eller senere. Det ved vi begge to. Vi kunne have lavet den et andet sted. Jeg mener, det at bruge sprog er forbundet med erfaringen af, at stort set alt vi gør kunne have været anderledes. Og derved opstår der en erfaring af frihed og en erfaring af, at vi kan vælge. Denne erfaring, mener jeg, er transkulturel. Den er ikke bundet til nogen bestemt kultur eller nogen bestemt epoke. Så længe der har været mennesker, der har brugt sprog, må vi gå ud fra, at dette er tilfældet. Det, der adskiller, er, at der er nogle kulturer og i bestemte historiske situationer, der har artikuleret frihedsbegreber og frihedskrav på en helt radikalt måde, som adskiller dem fra andre. Og i den situation må man pege på Vesten, som den kultur eller civilisation, you name it, der uden tvivl ligger helt i spidsen, hvad angår frihedskrav og pointering. Ja, for der er en helt særlig forestilling om frihed og politisk frihed her i Vesten. Kan du prøve at fortælle lidt, hvad er det for en idé, og hvordan er den opstået? Ja, det er en urgammel idé. Den starter så småt i antikken i Grækenland, hvor man har en polis, det er en social indretning, en bystat, hvor der for første gang i historien sker det, at alle voksne, frie mænd, der er borgere i Athen, har ret til at deltage i det offentlige liv, har frihed til at deltage, frihed til. Det er den første egentlig politiske frihedsartikulation, vi kender. Hvis vi så går videre hen, det varede kun 40 år det der, men hen over Romerriget og 100 år senere, så er den type frihed, altså frihed til, den er ikke i forgrunden. I stedet for indtræder der en art politisk frihed, der vil sige frihed fra, nemlig frihed fra at være tvunget til at underlægge sig vilkårlig magtudøvelse. Hermed har vi de to grundkomponenter i Vestens frihedsforståelse. Ja, altså den negative frihed. Ja, og den positive. Og sagen er den, man kan ikke have det ene uden det andet. Og kombinationer af disse to er det, der udgør sporet i Vesten. Og så dukker det op med menneskerettighedserklæringerne i 1776 og 1789. Et vigtigt point der er, at frihed i Vesten, udover at det er knyttet til denne changering mellem frihed til og frihed fra, er knyttet til enkelt individet. Det enkelte individ er udgangspunktet for frihed i Vesten. Sådan er det ikke andre steder. Men det kan du give et eksempel? Altså, hvordan er det i traditionelle samfund? Jamen, du kan tage Afghanistan, som vi vil eksportere vores frihed og menneskerettigheder, og hvad ved jeg til. I Afghanistan har man et traditionelt klansamfund. Og i det omfang, frihed bliver artikuleret, så er det ikke det enkelte individ i klanen, men enten overhovedet eller klanen som helhed. Det er helt andre typer frihedsopfattelser, man har. Og det er jo et problem med de menneskerettigheder, som jo blev formuleret i Vesten, og som blev vedtaget i 1948 globalt. Men når man skal til at praktisere dem, så har man problemer, og dem har man den dag i dag. Fordi i Vesten er det blevet, heldigvis vil jeg sige,
Noget, vi går ud fra, at det er det enkelte individ, der er retssubjekt. Hvis min bror slår en eller anden ihjel, så kan jeg ikke anklages for det, og så videre. Ikke? Du forstår ideen. Ja. Jeg er selvstændig i mine handlinger, og jeg er selv skyldig eller det modsatte. Der er ikke andre end mig. Men i andre sammenhænge er det familien eller klanen, som er afgørende. Men kan man så sige, at vi har et mere moderne, et mere veludviklet, et bedre frihedsbegreb? Ja. Du kan sige, at vi har et mere moderne, fordi modernitet er noget, der knytter sig til Vesten. Men du kan ikke sige, at vi har et bedre. Ud fra hvilke kriterier skal vi egentlig afgøre det? Ja, vi siger, at vi afgør det ud fra enkeltindividet, men så kører vi i ring. Jeg tror ikke, der findes nogen overordnet sandhedsliste over, hvad det er bedst. Pointen i det er, at menneskerettigheder har ikke noget at gøre med sandhed. De beror på holdninger. Noget, vi beslutter. Og man kan beslutte, at noget er bedst for os, men det betyder jo ikke, at det er bedst universelt, og det betyder slet ikke, at det er sandt. Når vi diskuterer menneskerettigheder, så diskuterer vi holdninger og ikke sandheder. Så det med, at vi tror, at vi eksporterer et universelt frihedsbegreb? Ja, det er ren nonsens, efter min opfattelse. Men der er dog ikke mere nonsens i det, end at jeg er overbevist om, at et vestligt lignende frihedsbegreb, der tager udgangspunkt i det enkelte individ, er en meget afgørende facet i at få et massesamfund i dag til at virke. Jeg tror faktisk, at retsidéerne i Vesten, når alt kommer til alt, er det vigtigste, som Vesten har bidraget med, og som Vesten kan bidrage med internationalt med forsigtighed. Altså, vi har jo alle sammen noget i vores liv, vi i særlig grad forbinder med det at være fri. Har du også det? Ja, det har jeg. For mig er frihed noget ganske elementært, nemlig bevægelsesfrihed. Jeg tror faktisk, når alt kommer til alt, er det den mest universelle og den mest fundamentale frihed, der overhovedet findes. Prøv at tænke bevægelsesfriheden bort fra menneskerettighederne. Den bliver ikke artikuleret der, fordi den er så basal. Så er der ingen menneskerettigheder længere. Du kan give dig selv, eller andre kan give dig alle mulige rettigheder, men hvis du ikke kan bevæge dig, hvad end det nu skyldes indre elendighed eller ydre forhindringer, så er du ildestet ligegyldigt, hvor meget elektronik du har omkring hovedet. Jeg ved, du er rigtig glad for biler. Du har en meget flot bil. Hvad er det for en særlig frihed, du forbinder med at sætte dig ind i din Jaguar og køre en tur? Jo, det er for det første, biler generelt er en forlængelse af den fundamentale frihed. Det er derfor, vi elsker dem overalt på jorden. Og man skal opstille ideologier for at presse kærligheden til biler væk. Det er noget af det, der sker i dag. For det andet kan jeg forbinde, når jeg cruiser i min Jaguar, frihedsfølelsen med en oplevelse af skønhed. Altså, der er også noget æstetik i det. Du kan ikke cruise i et tog eller i en lastvogn. Kun i en bil. Kun i en bil, og en rigtig bil helst. Tak.